Vil I også være mere bæredygtige, men hvor skal I begynde? Start med de lavt hængende frugter, jeres papir. Hvor ender jeres papiraffald i dag? Hvad bliver det omdannet til? Og hvad er jeres CO2-aftryk på transporten? Har I overvejet at samarbejde med Papirværk? Det er nemt at komme i gang. Vi opsætter beholdere hos jer og afhenter det på fast ordning. Papirværk er en dansk cirkulær papirfabrik, som ligger i Odense. Vi fremstiller nye produkter af 100% genanvendt papiraffald. Og for at producere nye papirprodukter fælder vi ikke et eneste træ og tilsætter ingen lim eller kemikalier. Og vi har kommunikationsmaterialet klar til jer, så I kan inspirere jeres kunder, medarbejdere og samarbejdspartnere til den grønne omstilling. Desuden indsamler vi data, som I kan bruge direkte i jeres ansvarlighedsrapporter. Og det fede ved det hele, I kan få nye produkter retur, fremstille deres eget papiraffald.